tiden til Trine Mohr og Ebbings Catwalk. Så skal vi se start nummer 80, Birgit Sundstein, Casio Maja. Trine Mohr, som vi så, hun ligger på en 6. plads ved sin anden hest, Kæmpeson. Birgit Sundstein her har også været inde i gang før med Dolce Vita, og hun har fejlfyldt på forhindringen, men fik en enkelt tidsfejl, og de to ligger forløb på en 11. plads. Top 6, som skal holde så langt til præmieoverrækkelse, er der ikke de store ændringer i. Det er stadigvæk Christina Fogbjerg, Camilla Knudsen, Mette Rasmussen, Laura Reimer Ries, Christina Tinker Jacobsen og Trine Mohr. Og så fik vi da lige en ny en med i top 6 med et fejlfrit vindertiden 60,68.